Jeg har fanget Martin Madsen, preschef FC Svenmark, til et lille interview. Hvad siger du til, ikke til, men om de nye spillere, som vi har fået med på Svenmark i år? Der går rygter om, de har betalt. Jamen det er også rigtigt. Når man kommer fra Backstabber, så koster det dyrt at spille på Svenmark. Men de er jo villige til at hive pengene op af lommen og købe sig ind. Og lad os bare sige, at der er råd til mange fisk for de penge, de har betalt. Vi har visse forventninger til vores nye spillere. Uden at lyve, så statistikker, de fortæller mange ting, og nogle af dem har altså lavet enormt mange point. Så de skal nok bære en stor del ansvar, fordi med Niklas som bak, så vil der blive scoret mange mål i den anden ende. Så Bobby, han skal være skarp og lave nogle point, som Nick kan score på. Hvad er dine forventninger til resultatet i år? Alt andet end sejr vil være en skuffelse. Med det hold, vi sætter på banen, så kan man ikke forvente andet. Der er indtil flere finaler blandt de forskellige spillere, og også et par sejre. Så en sejr, det kan vel ikke være mindre. Har du en favorit til topscoreværdigheden på holdet i år? Ja, jeg vil rigtig gerne sige Nick Larsen, men det bliver det ikke. Det bliver sgu nok, jeg tror det bliver en Bobby. Ja. Hvad er en fisk for dig? Vi har jo hørt rygter om, at nogle af svenskerne, en vis herre Aalberg, ikke ved, hvad det er. Hvad siger du til det? Det er skuffende. Den slags ting bør man sætte sig ind i, inden man overhovedet melder sig til. Hans plads i startopstillingen, den hænger nok i en tynd tråd oven på sådan en kommentar. Fisk er alting. Kan man ligefrem blive smidt af holdet for sådan en kommentar? Ja, det kan man. Også selvom man har betalt? Også selvom man har betalt. Ja, vi takker af fra Martin Madsen. Vi ses i Aarhus. Vi ses i Aarhus.